Ved du hvad, kan jeg egentlig bruge den her mikrofon? Alright, ved du, jeg tror fandme det fungerer nok, det her med mikrofon her. Guys, hvad så? Velkommen til den her video. Guys and girls, der er også piger, der ser med, det har jeg fundet ud af. Men i hvert fald, så dagens video, den bliver egentlig meget chill, og det bliver egentlig bare en snakkevideo, fordi at jeg tænkte, at den 4. december, og det er julestemning og alt det fis der, så det betyder, der er juleslik, der er julemad, og det er det bedste af det, fordi det smager godt. Og så er der pebernødder, og der er brunkager, der er helt lortet, men der er også julegaver. Og der har jeg i hvert fald, da jeg var mindre, haft problemer med at tænke mig, hvad jeg skulle ønske mig. Det har jeg egentlig også som ældre, men man kan sige, hvis jeg skal flytte hjemmefra en dag, så mangler jeg stort set alt. Så jeg tror, mine forældre, de nok skal være kreative nok. Men til jer, der er sådan noget 10-15 år eller sådan noget der kan det godt være lidt svært at så finde på nogle julegaver ønsker, og det kan være i alle slags prisklasser. Så det jeg tænkte i den her video var, at jeg har spurgt på Instagram omkring nogle sådan nogle, kan man sige, kategorier, nogle prisleje ønsker, whatever, så folk de godt vil have et forslag til. Så og så har jeg også lavet en lille liste personligt selv, ud fra nogle ting, jeg har, ud fra nogle ting, jeg egentlig også godt kunne ønske mig, og nogle ting, jeg bare synes, der er fede. Så ja, det er det, vi skal i dag. Vi skal gå igennem nogle julegaveønsker. Så se med i videoen, få noget inspiration, og så gerne skrive noget i kommentaren her, hvad I ønsker jer til jul. Fordi så kan det være, at der er nogle andre, der måske kan få noget inspiration til det. Så der nede under kommentarfeltet her. Det skal også lige siges, at inden videoen starter, så er der nok også en hel masse ting, som jeg enten har fået af enten firmaerne, eller jeg har fået min tidligere kampagne, eller whatever. Men jeg er ikke blevet betalt for noget i den her video her, så det skal bare lige vide. Men jeg skal nok skrive reklame ned i hjørnet, hvis det er, at der er noget, jeg har modtaget. Eller skrive, hvordan jeg har modtaget det. Så, det er på plads. Så forbrugermusmanden knipper mig ikke i røven den her gang. Knipper. Ja. Det håber jeg i hvert fald ikke. Det første, jeg er på listen, det er et computerspil. Eller et PlayStation-spil. Det kan man ønske sig lidt til, hvor det man nu har. Men det er Modern Warfare. Fordi at Modern Warfare, det er ifølge mig et pissefedt spil. Jeg er blevet sponsoreret af det godt nok. Men jeg synes, det er et mega fedt spil, fordi jeg elsker bare Call of Duty. Det er, at du løber ud på marken. Eller ikke den mark, fordi altså, vi bor på land. Glem det. Men kampene de varer sådan noget 5-10 minutter i multiplayer. Der skulle også være en fed kampagne, som jeg ikke har spillet endnu. Men 5-10 minutter bare i en multiplayer match. Du løber ind, får en masse frags, og så hopper du ud igen. Og så respawner du selvfølgelig også, når du dør sådan noget. Det er ikke ligesom i Counter-Strike, når man skal vente til en ny runde. Eller der er nogle gamer, hvor man kan det. Jeg synes i hvert fald bare, at det nye Call of Duty, det har sygt meget at byde på. Fordi der har også noget season pass, som der normalt har kostet penge. Det har faktisk kostet sådan noget 400 kroner de andre år. Men det er de gjort gratis i år. Fordi de har fundet ud af, at fansene, de kan ikke lide, når de er så grådige. Så det er super lækkert, og det er dope. Så det spil koster omkring 300-400 kroner eller sådan noget der. Jeg ved ikke, hvad det koster lige nu. Men det er et spil, jeg godt kan anbefale, hvis man mangler et fedt PlayStation-spil at spille. Jeg fik nuke! Fuck af! Woohoo! Oh my god! Så ja, nummer 2 på listen, det er en Jackstyle musemotte. Og nu har jeg faktisk lavet 2 forskellige musemotter. Nu skal man lige plukke sit eget merch selvfølgelig, jackstyle.dk, hehe. Men det er nogle virkelig lækre musemotter. Den her koster 250, og der er fuld print på, mega god kvalitet. 3 mm tyk, tror jeg. Den er 90x42 cm. Super lækkert. Og så har jeg også en lang musemotte, jeg har her, som jeg ikke rigtig kan vise jer. Men den er også inde på hjemmesiden, I kan tjekke den ud. Og ja, det er altså virkelig lækker kvalitet, og vi har brugt lidt ekstra penge på og så få at sørge for, at det lækker kvalitet, så at man ikke bare tænker, at Texter han bare sutter penge ud af sine fans, fordi han laver noget her billig merch, og så bare sælger det mega dyrt. Det er lidt mere pricey end, kan man sige, en HyperX musemodel eller sådan noget der, men det er altså også fordi, at vi har sørget for en ordentlig kvalitet, og så har vi heller ikke kunne bestille særlig mange, eller vi kunne nok godt bestille mere, men det er rigtig dyrt. HyperX, de bestiller måske ikke for 50.000 på en gang, vi har bestilt 600 eller sådan noget der. Så der er de her 600 her. Når de er udsolgt, så laver vi nogle nye, så er de altså limited edition, så. Kop ind, inden det er for sent. Det skal så lige siges, den kan ikke komme inden jul, den her. Jeg tror faktisk, den kommer en gang i midt januar, forventer vi. Det kan godt være, den kommer tidligere, det håber vi. Men den kommer først i januar, så det er ikke noget, der kan ligge under træet. Men ja, det er noget, I kan bestille til den tid. En anden ting på min liste er også min mus. Den er jeg faktisk rigtig glad for. Den har jeg faktisk ikke engang fået sponsoreret. Jeg har fået sponsoreret min musemotte. Eller den der opladede plade der, som jeg har under min rigtige musemotte. Eller under min musemotte. Men det er en Logitech G Pro Wireless, mener den hedder. Virkelig lækker mus. Den vejer ikke en skid. Den er trådløs, og inden I begynder at sige, at trådløst er dårligt, så skal I altså tænke på, at det der er i kablet på en normal mus, det er sådan 25 år gammel teknologi, og trådløs forbindelse, det er altså ved at være sygt hurtigt. Og jeg tror faktisk, Linus Tech Tips har lavet en video, hvor han tester wireless mod kablet, og der tror faktisk, en wireless mus vandt. Så vidt jeg kan huske, ikke hænge mig op på det, men jeg kan godt anbefale, den er god, jeg spiller pisse godt, og så må det også betyde, at musen er mega god. Er det ikke rigtigt, er det ikke rigtigt? Mere ting på listen, det er en OnePlus 7T, jeg har ikke den lige på mig her, det er heller ikke en mobil, jeg bruger. Men den koster i hvert fald under 5.000 kroner, og det er en skide stærk Android-telefon. Og jeg kan, altså alle der spørger mig, hvilken telefon de skal købe, så er sådan lidt iPhone eller Android. Og hvis de tager iPhone, jamen så køb hvad du synes, der er iPhone. Skal du have er du ligeglad med speksen eller sådan noget der, så køb med XR eller en 11. Men vil du gerne have en Android-telefon, så kan jeg sagtens anbefale OnePlus 7T, fordi 90 Hz skærm, rigelig batterilevetid, den lader sygt hurtigt, alt det der. Hvis jeg brugte en Android-telefon, så skulle det næsten være den, eller 7 Pro'en, eller 7T Pro. Det gør det desværre ikke, og hvorfor gør jeg ikke det? Det er fordi, at Instagram og Snapchat, det er stort set det, jeg bruger 80% af min telefon til. Så det virker ikke sådan mega godt på Android, som det gør på iPhone, så derfor.
Men hvis jeg ikke brugte det, så havde jeg helt klart taget en Android-telefon. Kameraet er ikke sådan mega godt, men det er en fin telefon til pengene. Du kan ikke rigtig klage over, hvor lidt du giver for den i forhold til så mange andre store brands. En næste ting på listen, det er, jeg ved ikke om det er en ting, jeg har selv, men det er en Google Home Hub Nest. Og det der Nest er, det ved jeg ikke, hvad det skal betyde. Men Google Home Hub, det er sådan en lille Google Home, bare med en skærm på. Og den er mega praktisk til her i køkkenet, så hvis I skulle købe en julegave til jeres forældre eller sådan noget. Jeg gav en til min mor sidste år, den stod i vores køkken over et andet hus. Og den har min mor altså ret meget glæde af. Det er løgn. Jeg gav den til hende, men jeg bruger den, og min lille søster bruger den, så den er fed at have i køkkenet. Så den er nice at have, og der er skærm på, og du kan se den. Jeg mener, man kan se Netflix på den, det ved jeg ikke, om man kan. Men YouTube kan du se på den i hvert fald, og Spotify kan du høre på den, og du kan spørge den om opskrifter, og du kan få tekst på skærmen, og du kan det hele. Så den er meget fed her. Det er en Google Home med en skærm, basically, og den koster sådan noget 700-800 kroner, as far as I remember. Ellers så har de også været på tilbud til det. Så er det næste, jeg vil anbefale, det er lidt en dyre en. Det er mit Apple Watch. Jeg har været sygt glad for det her. Jeg har begyndt at træne rigtig meget. Det er også derfor, jeg har været lidt inaktiv her på kanalen. Og jeg har haft lang tid mellem uploads og lang tid mellem streams. Det er fordi, jeg også er i gang med at lave en træningsserie, som der kommer ud næste år. Så den skal jeg glæde til. Men ja, mit Apple Watch her, det er sygt lækkert, fordi det motiverer mig faktisk til at tage ned og træne. De siger sådan, okay, du mangler lige så meget her for at forbrænde de kalorier, du skal i dag. Og når man så er på løbebåndet, og man så lige mangler de der 50-100 kalorier ekstra der, så får man altså lige løbet den næste tur der. Den counter også ligesom, hvor mange sådan, trin du har gået i løbet af dagen og sådan noget. Generelt så får du bare sådan en oversigt over, hvor aktiv du faktisk har været. Så det synes jeg faktisk, det er rigtig lækkert. Og så er det selvfølgelig også et ur, der forbinder med min iPhone. Så det vil sige, hver gang jeg får en notifikation, så kommer det heroppe på. Og det vejer ikke særlig meget, det er heller ikke særlig stort. Nu har jeg 44 mm. Den er bare meget lækker her. Og egentlig så, det her det er generation 5, men du kan egentlig godt købe generation 4 og 3. Hvis du kun skal bruge det til sport og træning og sådan der, så køb et 3'er, fordi 5'eren her og 4'eren, det eneste, der er forskel der, den har sådan et always on display. Det vil jo sige, at den altid kan være tændt, og så bruger det ikke så meget strøm. Men det bruger en del strøm, så jeg har slået det fra, og så kan den holde i cirka 2-3 dage, hvorimod den kun kan holde en dag, hvis du har det slået til. Så. Det var det. Apple Watch generation 5, det har jeg. Jeg kan godt anbefale det. Får noget dyrt julegave, så kan det måske være det. Så er der også en, der spurgte på Instagram, har du en idé til en streaming julegave? Og det er jo nok til jer, der godt vil i gang med at streame, eller i gang med at lave YouTube video eller whatever. Og der har jeg faktisk to recommendations. Mit eget recommendation her, som nok er til alle jer, der er YouTube og streaming, men bare generelt folk, der sidder foran computeren, det er et headset fra Audio Technica. Det her, det har jeg haft i godt og vel 3 år, kan jeg huske. Og jeg har ikke haft, jeg tror, jeg har skiftet det ud, fordi min hund bed det gamle i stykker. Men der valgte jeg så bare at købe et helt nyt, samme model og det hele, fordi det spiller bare det. Jeg tror, det var på tilbud på Black Friday til 750 kroner ind på Poshop. Det er fås dernede af. 700-800 kroner kan det sagtens fås til, hvis man er heldig. Så det kan jeg helt klart anbefale. Pisse fedt headset. Det lyder sygt godt. Der er mega god lyd i. Jeg kender flere professionelle DJ's og folk, der bare laver musik. De bruger også det der headset der, fordi det har bare så clean lyd, og det er bare så godt. Der er så ikke noget mikrofon i, så det kræver ligesom, at man har en ekstern mikrofon. Men det har man, hvis man tager sin streaming eller YouTube seriøst. Og ja, så en anden anbefaling, det skulle være til en streamer. Og det er en Stream Deck. Den bruger jeg selv. Rigtig meget. Jeg har faktisk købt en XL også, fordi at, why not? Bigger is better. Og så har jeg en hel masse små scener og ting og sager, jeg kan lave derpå. Så den er rigtig fed at lege rundt med. Man kan faktisk også bruge den til andre ting end streaming, men jeg bruger den mest til streaming kun. Men du kan sidde og pause og stoppe musik, du kan sidde og vælge niveauet ind på Spotify, hvor højt lyden skal være. Du kan sidde og skifte spil ind på din Twitch. Du kan åbne spil med den. Du kan skifte scener i spil. Sæt commands op, så den skriver noget i chatten. Du kan sætte makros op på den. Du kan alt muligt sygt med den. Og jeg synes, den er ret nice her ved hånden. Så den kan jeg sagtens anbefale. Den koster omkring 1200 kroner, den normale Stream Deck der. Men man kan få den på tilbud. Jeg tror, den lige været på Black Friday tilbud. Jeg burde nok have lavet den her video her, inden Black Friday. Men så klogere jeg. En anden anbefaling, det er også noget Smart Light. Nanoleaf, Leafix, Philips Hue. Leafix, jeg har noget Leafix, der kører hernede. Det er sådan noget her. Det er jeg godt nok for sponsoreret. Men jeg har selv købt noget Philips Hue, og jeg har selv købt min Nanoleaf. Og det spiller sgu egentlig bare, mand. Det er ret nice. Det her det er egentlig bare nogle LED-styk, der sætter på siden af bordet, og det ser så fucking lækkert ud. Gør det ikke det? Jo, det gør det. Så ja, det kan jeg sagtens anbefale. Når Nanoleaf, det koster ca. 1200-1500 for 9 plader, og der kan man sagtens lave noget fedt ud af. De her nede, de koster sådan noget 300-400, og de er ret fede her på bordene, hvis man har et bord. Så den er cirka 2 meter strip, så den kunne gerne være lang nok til jeres bord derhjemme. Og jamen, så kan man egentlig også købe den. Og det fede ved dem der, i forhold til Philips Hue, det er, at de skal ikke forbinde sig til sådan en bridge. Der er slået til nettet. Sådan et command center. De her, de kører bare direkte via wifi. Så jeg vil sige, skal du vælge en pære for Philips Hue eller en pære for Leafix, så for Leafix. Fordi de er oppe i samme prisklasse alligevel. Det er sgu lidt, hvad der er bedst i pris. Jeg synes, de her, de lyser lidt mere. Har de også en bedre app, der er lidt mere til, hvis man godt kan lide sådan noget lys, der bevæger sig sådan noget, hvor de skifter farve. Det synes jeg ikke, Philips Hue er så god. Og så plus de alle sammen connected til wifi, hvilket er skidesmart. Men mindre du har sygt meget af det, så tror jeg ikke, det er så sundt for dit wifi derhjemme. En anden anbefaling, det er også en Anker powerbank eller en Anker USB-lader. Og hvis I ikke ved, hvad Anker er, så er det et firma, der laver en hel masse former for ladning. Løsninger. Og jeg har sådan en powerbank på ca. 27.000 mAh, og der er altså opladninger til ca. 7-8 opladninger til en iPhone, den jeg har. Så det er rigeligt med strøm, det er sygt lækkert.
og den koster sådan noget 300-400 kroner eller sådan noget. Ah, 400-500 kroner. Men den kan også hurtigt charge, og den kan lades fuldt op på sådan noget 4-5 timer eller sådan noget, så vidt jeg ved. Så det er en rigtig effektiv powerbank. Jeg har den med på ferie, jeg har den stort set med overalt, jeg har den i min taske hele tiden. Så det er altid godt at have den med ekstra strøm med sig. Hvis man ikke lige har overvejet det, så er det en perfekt julegave idé. Man kunne ønske sig. Der er selvfølgelig også nogle mindre modeller, som der har lidt mindre strøm, så hvis man nu er nede i et eller andet fedt, der kusiner, der giver for sådan noget 200-300 kroner, et eller andet, sådan en mindre prisklasse, så findes de altså også i sådan fra low til high. Så ja, de kan i hvert fald anbefales, fordi der er noget quick charge. Man skal bare sørge for at få dem USB-C, fordi så lader de hurtigt, og ikke USB, den der flade en, man brugte til gamle PlayStation controller og sådan noget. Det skal man ikke, det skal man. Og så er der også en, der spurgte på min Instagram, hey, har du en gave i til en kæreste? Og nu er det jo sådan, at jeg har været single i godt og vel. Jeg tjekker lige mit Apple Watch, som jeg lige flexer en gang. Ja. Jo, jeg kan godt snart 2 år. Så jeg er selvfølgelig en erfaren mand, og derfor har jeg så skrevet, at til en dreng, der kan man give en kasse Monster. Det er en sikker vinder. Hvis I er lidt ældre, så kan I også give sådan ydelser. Du ved, sådan en lille papirflap, hvor man lige kan ind. The ones who knows, they know. Am I right? Yes, gamers. Men så til en pige. Jeg blev nok single af en grund, kan man sige. Så men til en pige, så en sådan hvor man lige kører tyk på, ikke? Og giver hende noget massage, og det ved jeg ikke, spiller noget godt musik, og så tager hende med udenfor, inviterer hende med på en tur i golfen. Golf 5'eren. Hvis I har sådan en, hvis I ikke har en, få en. Den er fed. Så golf 5, giv hende en tur i golf. Det kan forstås på mere end 2 måder. Så selvfølgelig op til jer, hvordan I tolker på den. Kommer sådan på, hvor gamle I er, tænker jeg. Det er sgu ikke nogen idé om til en gave til en kæreste. Men ja, en kæreste monster til til en dude, det vil ikke være dumt. Eller en Jackstyle musimod, hvis man har en gamerkæreste. Ej, okay. Men man kan, og det vil man blive glad for. Så det er jeg sikker på. Og det sidste ting, som jeg skrev på listen her, det var lige, hvad jeg lige kunne finde på. Men det var en SSD til din PC, fordi alle kan fucking godt bruge en ny SSD. Men mindre I har en færdigbygget PC, så kan I ikke. Men har I købt en PC for komplet, Shark Gaming, ny SSD, man kan altid bruge mere plads. Plads til mere spil, alt det fiste. Jeg kunne også godt bruge noget ny SSD faktisk. Om det skal være en M.2, det skal I lige tjekke jeres bundkort for. Hvis det er normal SATA SSD, så skulle den gerne være tilgængelig i jeres bundkort, for der er rigeligt med slots der. Så men M.2, det kan jeg i hvert fald anbefale, hvis I ikke har råd til det. Eller hvis der ikke er plads til det i bundkortet, så bare få en normal SSD. Og så de er faktisk blevet fucking billige. Jeg kan huske, dengang jeg byggede min første computer, der kostede en 120 GB SSD 500 kroner. Nu koster det sådan noget, det ved jeg, det koster cirka 1 kroner per gigabyte nu, hvis ikke mindre. Så det er sygt. Og ja, så er der ikke mere sådan forslag til ting, man kunne ønske sig. Det har jeg sikkert, men jeg kan ikke lige finde på flere. Videoen skal ikke blive for lang. Skriv noget under videoen her. Hvis I har nogle forskellige julegave-idéer, og så giv lidt inspiration til hinanden. Og hvis I kunne bruge nogle af de her idéer her, skriv det også ned i kommentarfeltet. Og hvis I ser den her video her efter jul, så skriv om I har fået tingene, og om I er glade for dem. I don't know, man. Men i hvert fald, jeg håber I forstår, at der kommer så mange videoer ud om ugen, eller om måneden, eller whatever. Det er altså fordi, at jeg har lidt semi-travlt. Jeg har 3G, jeg har Twitch, jeg har også YouTube. Og så bliver det sådan lidt suttet, hvor meget tid man får til hver ting. Og skolen er selvfølgelig på første prioritet lige nu. Jeg regner med at gå fuldtid til efter sommerferien. Og det håber jeg også gerne, I vil støtte mig i. Og derfor, så giv mig nogle views. Ej, det gør. Men i hvert fald, det var det ikke. Vi ses i min næste video, guys. Jeg håber, I nød den. Peace. Yeah.